Det har været rigtig spændende at starte på studiet. Det er klart, at i starten der kan det godt være lidt nervøst, men det har egentlig været super let, fordi at man møder tutorerne i starten, som ligesom tager en i hånden og viser en rundt på skolen og får sat gang i sådan de sociale aktiviteter. Meget trygt at starte.